Niklas Hardt, så blev grundspillet overstået. Ja, det er jo ikke dit første grundspil i Danmark, men du er i hvert fald tilbagevendt. Hvis du skal prøve at kigge på det grundspil, du har været igennem her, og dels de forventninger, der var til holdet, men også til dig selv. Hvordan vil du vurdere grundspillet? Jo, det vil jeg sige, det er bestemt godkendt. Jeg synes, vi har haft en god sæson, en lærerig sæson, som har gået lidt op og ned undervejs. Men i det hele taget synes jeg virkelig, det er godkendt, og det ser vi også med vores første plads. Og de forhåbninger, eller det, du havde set frem til, har det indfriet både forhåbninger og hvad du nu havde set frem til? Ja, altså jeg havde ikke tænkt så meget faktisk, men jeg synes, det har været sjovt at komme tilbage og spille igen, og virkelig, virkelig nyt, det må jeg sige. Og den streg er så slået med det her grundspil, og I ender etter, og det kan jo ikke blive meget bedre. Nu står der et slutspil for døren, og det er jo ikke dit første slutspil her i Danmark, men det er mange år siden, du sidst har været her. Hvordan ser du frem til det her, og hvordan skal I takle Rødovre? Nej, men det er jo et helt andet spil, kan man sige, nu her de sidste kampe her i slutspillet. Så ja, men vi skal fortsætte med at bygge videre på de ting, som vi har gjort godt selvfølgelig, og så er det de små ting, der afgør kampene. Så kan vi gøre det ordentligt, så ved vi, at vi har en kanon offensiv og et godt spil, så alt kommer ned til de små ting, og det tror jeg virkelig, vi kan. Og selvfølgelig var jeg lige ved at sige, at I udråbte til mere eller mindre store favoritter. Det er nummer 1 mod nummer 8. Hvad gør I spillere for ligesom at nedtone det her? Lad være med at tænke så meget på det, og måske falde i den lidt fælde, at det skal nok gå altså? Nej, men det er jo som jeg sagde, det kommer ned til små ting, og det er et helt andet spil i slutspillet. Jeg mener, nu står det 0-0, det er lige meget, hvor mange gange man har vundet over det hold, eller hvor mange point man har taget. Det er 0-0 fra starten af, det er ligesom med den indgangsvinkel, vi går ind i de her kampe med. Og så kommer det helt store spørgsmål. Hvordan skal I så slå råd over de her 7 kampe her? Kan du pille noget frem, som du siger, det er der, vi skal lukrere på? Skal flere mål end dem. Det var det korte, præcise svar. Men hvis vi kan gå lidt mere ned i detaljen, måske. Ja. Nej, men det som jeg sagde igen, det er de små ting, der kommer til at afgøre det. Vi skal tage tæten derude, vi skal sætte os på kampen fra start af. Så på den måde, så tror jeg i længden, at kampene falder til vores fordel. Og hvis vi skal gå lidt ud over Rungsted, så er Kærvels, hvad hedder det, område her. Der er også nogle andre kvartfinaler. Hvordan ser du de her kvartfinaler? Der er nogle spændende kampe at vente. Hvad forventer du, og hvad tror du det? Det må jeg indrømme. Det tænker jeg slet ikke på. Det var også kort og præcis. Tusind tak, og held og lykke mod Rødovre. Tak.